Noget af det, der er vigtigt at bemærke ved baljeøvelsen, det er, at så længe hunden bare skal op på baljen, eller så længe hunden bare træder 1 eller 2 skridt til siden, til den side man ønsker, så står jeg foran baljen på den her måde. Når det er, at hunden begynder at rykke sig længere rundt, så vil jeg jo gerne have hunden ind i pladsposition. Og det kan ikke komme, hvis jeg står sådan her. Fordi dens forben vil være her, og den skulder vil være sådan cirka her, så længe den er valp. Og det gør, at så kan den jo ikke komme i pladsposition, hvis det er, at jeg står sådan her, fordi så vil det jo være hundens numse, der rammer mig. Og det er uanset, hvor langt jeg træder ind mod baljen, så vil det simpelthen ikke kunne lade sig gøre. Det jeg gør i stedet for, og som man vil se hen over de videoer, jeg får lavet af baljeøvelsen, det er, at jeg vil langsomt begynde at træde hen ved siden af. Fordi når jeg så står sådan her, og hunden har forbenene her, og skulderen vil være cirka der, så vil enten kroppen eller skulderen trykke ind mod mig. Og det gør, at så får vi lige stille indarbejdet den rigtige pladsposition. Så altså i starten, der står jeg sådan her, og træder sådan her rundt. Og det kan også være meget små skridt. Og ellers, så begynder jeg simpelthen at træde til siden og gå rundt på den vis. I dag er min plan for Kari, at vi starter med baljeøvelsen, fordi det er den øvelse, der er ny for hende. Bagefter skifter vi over til godbidkast, hvor vi bare lige laver nogle få stykker. Og det er kun for at vedligeholde hende i, at jeg gerne vil have hende hurtigt ud og hurtigt tilbage. Det er ikke andet end det, så maks 2-3 gange, det kan fint gøre det. Og så til sidst, hvis det er, at jeg føler, at hun har overskud til det, så en dutøvelse, fordi dutøvelsen er ofte den, hun har overskud til, fordi den er mere simpel. Jeg bruger de bløde godbidder her til baljeøvelsen. Dipti! Hvor er du god! Dipti pige! Det er meget tydeligt, at hun har fanget, hvad det er, der skal ske nu. Så vi prøver bare lige et par gange mere, for lige at støtte hende i det, og for at være sikker på, at det nu også er, fordi hun har forstået det. Dygtig! Sådan var du god! Dygtig pige! Sådan var du god, skat! Det er super tydeligt for mig, at det her, det har hun taget til sig fra i går. Hun ved præcis, hvad det er, jeg vil. Jeg vil have hende op på baljen og stå. Det betyder også, at nu er næste skridt, at hun skal begynde at flytte sin numse. Så forbenene skal stadigvæk bare være op på, og så skal hun simpelthen begynde at flytte sin numse rundt. Så det vil sige, at jeg vil begynde at belønne hende, når hun flytter på numsen. Hun gjorde det faktisk lidt her, men det var til den forkerte side. Og uanset hvad, så bare det, at hun flytter numsen, så skal jeg nok få hende til at gå til den rigtige side. Hun skal egentlig bare forstå, at det er numsen, jeg vil have flyttet. Jeg er begyndt at læne mig tilbage, når det er, hun kommer tilbage fra godbidkastet. Og det handler om, at jeg gerne vil være mere indbydende for hende. For at hun føler sig tryg ved at komme tæt på. Tipi, sådan var du god. Var du god. Ja, det er dygtig. Hvor er du godt, ja. Det er du god. Ja, det er godt. Hvad siger du? Haha. Ja, det er godt. Skal vi have lidt pepper? Skal vi have lidt pepper som plejer? Hvad? Skal vi have lidt pepper som plejer? Ja, det er godt. Hvad? Nu er Helle. Er du klar? Ja, vel. Ja, det er godt. Værsgo. Super.
Ja, det er godt. Ja, det er godt. Super. Det er godt. Hvad siger du? Ja, hey, Ja, det er godt. Ja, det er godt. Kan du det? Ja, det er godt. Super, pige. Ja, det er godt. Ja, prik ind. Prik ind. Ja, ja, det er godt. Ja. Ja, det er godt. Super. Ja. Værsgo. Dygtig pige. Super pige. Ja, det er godt. Hva? Ja, det er godt. Super pige. Hvad er du? Vil du tage en mig gang? Ja, det er godt. Ja, det er godt. Ha. Værsgo. Super pige. Ja, det er dygtig pige. Ja, det er godt, skønne pige. Ja, det er dygtig. Hva? Det var så godt. Ja, det var så godt. Ja, det er godt. Super pige. Var du god. Ja, var du god. Det var jeg sådan set ganske tilfreds med. Jeg tog en sidste gang, fordi hun netop fik sprunget over min hånd, da det var, at hun skulle løbe efter nummer 3. Hendes tempo er okay. Det er kort afstanden, så hun kan ikke løbe ret meget hurtigere. Så tøver hun lidt. Når først er, hun har samlet godbiden op, så spiser hun lige, så står hun og kigger, og så vender hun tilbage. Og det kommer udelukkende, fordi naboens hund lige står og gør hommen. Så det vælger jeg ikke at gå op i, fordi det er en distraktion, der er med i træningen i dag, og en distraktion, som har meget at sige i forhold til hendes udførelse af opgaven i dag. Næste gang, så gør hunden ikke, og det gør, at jeg er ikke så nervøs for, at hun nok skal komme hurtigt hjem til mig igen. Hun plejer ikke at tøve på den måde her, og det er også derfor, at jeg siger, at det går jeg ikke op i. Hvis jeg begynder at se små problemer, når jeg godt ved, hvorfor de kommer, så er der ikke nogen grund til, at jeg begynder at pille i dem, når jeg godt ved, at problemet ikke er der, når hun ikke har den distraktion. Så det handler igen bare om tid og øvelse, og så skal det nok komme. Hun er bare meget lydhør over for distraktioner, specielt når der er hunde, der siger noget. Så det er bare en del af omgivelserne i dag. Der er lidt distraktion på, og det er hun ikke klar til, så derfor bliver øvelsen også derefter. Godt. Så flot, var du god. Ja, var du god. Super. Ja, det er dygtig pige. Ja, det er godt. Meget skære pige. Ja, det er godt skære pige. Helt Lasse. Super. Så vil jeg sådan set ikke lave mere med hende nu. Vi har haft en lille træningssession her. Og hun har gjort det ganske udmærket. Her til sidst ved duttet, der holdt hun næsen der lidt længere tid. Og så vælger jeg at sige, det var lige præcis sådan, jeg gerne ville have dig til at gøre. Så nu kan du gå og tænke over det til vores næste gang, vi laver den øvelse. Jeg er på vej på cykel ud for at hente vores yngste dreng i børnehave. Det er en cykeltur, jeg tager hver gang, og en cykeltur, jeg bruger til at træne Kari i at være alene hjemme. Det vil sige, at hun er jo sådan set alene hjemme sammen med Bravo, så helt alene er hun ikke. I starten, der gik hun egentlig bare udenfor sammen med Bravo i vores have og gårdhave. Hun havde det til rådighed. Men hver gang så sørgede jeg for, at hun var godt træt, inden jeg tog afsted. Sådan at hun egentlig bare lå og sov. Og jeg kunne se, når jeg kom hjem, at hun som regel også bare sov det samme sted, når jeg kom tilbage. Hvilket for mig tyder på, at hun ikke har været vågen i den mellemliggende periode.
Senere hen blev hun så mere vågen, så der var hun aktiv ude i gården, og det var ikke noget problem. Hun har fint været der sammen med Bravo. Da hun så begyndte at blive burtilvænnet, der brugte jeg så den her lille time, som turen tager, på at hun lå i sit bur og skulle finde ro. Og det har hun gjort, og hver gang jeg kom hjem, så lå hun også og sov. Så det var super godt. Så fik vi jo hundegården klar. Og det er klart, at i det, at hun skal kunne gå i hundegården i fremtiden, så er hun nødt til at være tilvænnet og gå i hundegård. Så lige snart jeg følte mig tryg ved, at buret, det var ikke noget problem, heller ikke i længere tid, så tog jeg hende simpelthen ud i hundegården sammen med Bravo, hvor de deler den samme del af hundegården og har et sted, de kan gå ind. Og der har de så faktisk været lige siden, når det er, at jeg har taget de ture her. Og hun er sådan set fin nok med det. Hun kan godt give lidt piv fra sig, mens jeg er hjemme, men når først jeg tager afsted, så er der ingenting. Ikke ved jeg ved af i hvert fald. Men hun er ret stille, når jeg tager afsted. Og når jeg kommer hjem igen, så er der ingen lyd ude fra vejen af. Og det er ellers sådan en gårdhave, hvor lyden den rigtig kommer ud til vejen, hvis det er. Så jeg er ikke i tvivl om, at hun finder roen, når jeg er væk hjemmefra. Når det så er, at jeg kommer hjem, så tager dem faktisk ikke ud med det samme. Fordi de skal vende sig til, at de godt kan sidde der, selvom jeg er hjemme. Så jeg starter altid lige med at gå ind med tingene. Når jeg så har været inde med tingene, så kan jeg lukke dem ud. Og der er nogle krav, og det er, at man må ikke springe op. Og det satser jeg på, at hun efterhånden har fundet ud af. Hun gør det i hvert fald ikke lige nu. Men hun ligner også en, der er lidt groggy og lige har sovet. Pas på, lille pige. Ja, det er godt. Var du god? Du skal lige have lidt mere plads, ikke også? Sådan. Super. Skal vi finde noget at spise til jer? Og det passer så med, at når jeg så har lukket dem ud, så kan de få deres mad her til eftermiddagen. Fordi så fungerer det også lidt som en ros. Så jeg prøver at time alt, sådan at der umiddelbart kommer det størst mulige udbytte ud af det til dem. Så vil de også gerne være med på den anden gang. Så er det tredje dagen, vi laver baljeøvelsen. Hvor i går der viste hun mig, at hun var stabil med at komme op og stå. Hun vidste godt, hvad det gik ud på. Så nu begynder jeg at skulle have hende til at forstå, at hun også skal bevæge sig rundt. Og det er selvfølgelig noget med, at hun skal tilbyde adfærd, lidt ligesom i klikketræning. Og det handler også noget om, at jeg også nok skal hjælpe hende lidt undervejs i det her. Sådan at hun har lettere ved at forstå, at hun skal bevæge sig. Og det gør jeg ved at lige træde nogle små skridt. Jeg dvæler ikke for længe ved hver skridt i den her øvelse. Det handler egentlig for mig om at få hende rimelig hurtigt igennem baljeøvelsen. Hun skal selvfølgelig være stabil på den, men der er ikke nogen grund til, at jeg nørder den fuldstændig. Ligesom der er måske andre, der vil gøre. For mig handler det om, at hun skal være god til at gå fri ved fod en dag, og hun skal også være meget stabil i det, og det skal hun også nok blive. Men jeg behøver ikke at bruge for lang tid på at komme igennem det her. Det skal nok tage rigelig tid i forvejen. Så nu begynder hun at tilbyde adfærden. Sådan var du god. Værsgo. Her skal man selvfølgelig stadigvæk huske lige at holde nogle pauser. Okay.
tilbyder hun en hel masse adfærd, og det er ikke den, jeg vil have. Sådan! Så hun skal lige til at finde ud af, hvad det egentlig er, jeg gerne vil have hende til at gøre. Så vil jeg lige tage et par gange her, hvor hun bare lige skal op på baljen igen. Fordi nu begynder hun at søge for meget op mod mig. Nej. Lige have hende ned på baljen igen, og så prøver vi lige en gang til. Men jeg tror ikke, vi skal gøre ret meget mere, fordi det kræver alligevel noget, og jeg kan bedre lide at gøre en lille smule, og så lige sørge for, at hun har dagen til i morgen til at tænke sig om i. This is gonna be yellow card. Ditty. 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 Jeg er sådan set rigtig godt tilfreds med det her, og det vil jeg ikke pille mere ved. Hun har noget at tænke over nu, og selvom hun slet ikke på nogen som helst måde virker træt, så kræver det her alligevel lige lidt tankevirksomhed. Så jeg tænker, at hun er klar til igen lige at komme ind og slappe lidt af.
Titi! Ja, Titi! Titi! Hvad er det fint? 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 Ja, hvad er det fint? Hvad er det fint? Hey, hvad er det fint? Hvad er du? Så fint! Ja, hvor er den fin! I det Kai, hun er noget selvstændig i forvejen, så kan det her godt komme til at tage noget tid. Så det er lidt en tålmodighedsprøve. Jeg kan sagtens tage kontakten til hende sådan lidt en gang imellem for at opfordre hende til at komme hen, fordi så snart hun kommer hen, så finder hun ud af, jamen, så åbner jeg den. Så hun kan få nogle godbidder, og det vil så sige, så får hun noget ud af at komme hen til mig med den. Hun får ikke noget ud af at ligge der med den. Ikke andet end at hun tykker lidt inde. Det er det eneste, hun får ud af det. Sleepy, er den fin? Hey, er den fin? Er den fin ind? Er den fin ind? Haha, haha. Hvor er den hen? Ja, hvor er den hen? Det er det. Hey. Ja. Hey. Jeg havde ikke forventet ret meget andet fra hende i dag. Jeg gider heller ikke at lokke for meget med hende. Hun må gerne selv finde ud af, at hun skal komme hen til mig. Jeg skal nok prøve lidt en gang imellem, men det skal ikke være hele tiden, fordi det er ikke mig, der skal motivere hende for at komme herhen. Det skal være hende selv, der finder ud af det. Hej, lille pige. Hvor er den? Hej, Sergio. Hej, Sergio. Hvor er den fin. Ja, hvor er god. Ja, hvor er god. Ja, se. Hende. Ja. Hvor godt. Ja, hvor godt. Sådan. Ja, godt. Hey, hvad er det? Vi har nogle i, der er lidt bedre. Fordi det er som om, jeg vil gerne have det til at trække lidt mere. Jeg synes, hun går selvfølgelig på penalhuset, men jeg vil gerne have hende lidt op. Ja, kan du dufte? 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 Okay. Ja, var den god. Værsgo. Hvad er det for noget? Snydt igen.
Det hun skal finde ud af her, det er jo, at på trods af, at hun er selvstændig, så har hun brug for mig til at løse nogle opgaver. Og det gør, at lige snart hun har fundet ud af det, så lægger hun også lidt af den selvstændighed på hylden. I hvert fald den del af det, som jeg ikke har brug for i træningen. Så bliver der senere, hvor jeg godt kan bruge den. Men der kommer hun også til at have den naturligt. Lige nu, der føler hun selv, at hun kan klare den opgave der, og det ved jeg, at det kan hun ikke. Så vi bliver bare ved med at komme med nogle flere af de gode hovedbider i. Så til sidst, så skal det nok være. Hvad har du der? Hvad har du der? Hey! Man kan sige, der kunne jeg måske have valgt at tage imod pedalhuset der. Men jeg vil egentlig gerne have hende helt ind. Jeg vil have, at hun føler sig tryg ved, at hun bare kan komme ind til mig. Det kan godt være, at jeg skal gå lidt med kompromis på det i starten, hvor hun bare lige skal finde ud af, at jeg åbner pedalhuset for hende. Hov det! Hvad? Hov det! Hvad er det for noget? Røg det ned? Røg det ned? Hvor er det henne? Er det lige dernede? Au! Er det lige hernede? Og hvis jeg så bliver ved med at lade hende finde ud af, at hun får herfra, når det er, at pedalhuset er med mig. Ja, hvor er du god! Sådan! Hvad sådan? Ja. Det er godt! Ja, det er godt! Så lukker vi igen. Hun skal nok lige stille finde ud af det. Det tager lige lidt tid, før det sådan rigtig ser pænt ud, men det skal nok komme. Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad siger du? Har du der? Hvor er den fin! Hvor er den fin! Jeg tager ikke imod pedalhuset, fordi hvis jeg tog imod det, så ville hun finde ud af, at jeg har fokus på pedalhuset, og ikke så meget, hun er dygtig. Ja, godt, skal vi åbne for det?